nice and tall. Så er der de forskellige teorier af afspiller og Larsenfeldt. De mener, at motivation den påvirker, at man lærer. Ja. Og Thompson, han mener, at eleven har sin egen vilje til at bruge, sin eksisterende viden. Og så er der til sidst Lev Vygotsky, som mener, at udveksling af viden med hinanden er godt, fordi det påvirker vores viden. Vi får mere ud af det. Thompson, han mener, at Ausubels teori er ikke en god læringsmetode, men han mener, at det er et værktøj. Mm-hmm. Et værktøj, sådan så at læreren bliver inspireret til at han bruger inspiration i sin lærer, i sin undervisning. Mm-hmm. Og så Vygotsky, han havde sådan en teori om hvordan man lærte. Og så det her i mørkegrå cirkler herinde. De skal forestille, ja. Vi skal forestille den viden, den har i forvejen. Og så den lysegrå cirkel her. Det er den viden, som der har sådan noget potentiale. Det vil sige, at når man er på det her niveau, så går der ikke lang tid før man lærer om det her niveau. Hvis I forstår. Og så den hvide cirkel, det er, hvad man så ikke kan forstå på nuværende tidspunkt. Når man så har lært noget, så udvikler cirklen sig, så den grå cirkel, eller mørkegrå cirkel, bliver så større. Og så kommer der et nyt punkt, som så er den potentielle viden. Og så kommer der igen et nyt punkt, som man ikke kan forstå nu verden tidspunkt. Ja. Og her så er der så Lev Vygotskys teori på, at to børn, ikke? Hvor de har samme eksisterende viden, ikke? Det er det mørkegrå punkt. Men og de har de kan begge to klare den samme test, hvis det skulle være. Men lige så snart de får hjælp, så er vi alle mennesker, vi er bygget på forskellige måder, at vi ser tingene på forskellige måder igen, ikke? At lige så snart den ene får hjælp, ikke? Så har han sådan lidt svært ved at forstå det. Men den anden, når han får hjælp af læreren, så kører det bare smurt. Hvorfor det? Hvad er forskellen der med hjælpen fra læreren for eksempel? Nogle er bedre til at modtage hjælp end andre. Ja, præcis. Selvom de er på samme niveau og samme sted af deres side, de kan forstå på nuværende tidspunkt. Men hvad er det at gøre med de lysegrå cirkler, som I har deroppe? De lysegrå her, det er den potentielle viden. Ja, hvad er det at gøre med hjælp fra en lærer? Det vil vi læste om, at de tog en test begge to. Ja. En prøve, og hvor der så stod, at de havde samme viden faktisk. Men så da de så fik hjælp af en lærer, så havde det første barn, child one, havde svært at forstå, altså ved at modtage hjælpen fra læreren, at det andet barn havde. Han forstod meget mere, han kunne forstå sådan flere års højere år oppe end ham. Men hvad er det at gøre med den potentielle viden? At ved hjælp af læreren, ikke, så ekspandere den potentielle viden så? Ikke den potentielle viden. Men den, aktiv. Ja, den når ud i den potentielle viden. Det er rigtigt. Det er korrekt. Ja. Vygotsky mente også, at der var tre forskellige årsager til, hvordan man lærte. Der var de ting, man observerede. Man erfarede det, lærte man af, og så har man selvfølgelig også sin individuelle viden fra starten af. Og så lærer man også af de mennesker, man omgås med. Så der er også forskel, sådan, hvad man mener. Sådan, der findes en konjektiv konstruktivitist, som mener, at man lærer fra sine observationer. Og en social konstruktivist mener, at man lærer af sin omgangskreds. Ja, kan vi lige tage lige de to sidste sætninger, I har skrevet der. Sådan en kognitiv konstruktivist. Hvilken type af konstruktivisme er det?
Kan I huske det? Det er noget, vi har haft tidligere. Det er det sociale. Nej, det er den anden. Det er ikke social konstruktivisme. Hvad er det, det hedder? Hvad hedder den type af konstruktivisme? Der findes to forskellige. Den ene, det var social konstruktivisme. Det er det, jeg har fremlagt om i dag. Ja, men hvad hed den tidligere? Var det kognitiv? Ja. Radikal konstruktivisme. Radikal konstruktivisme, ja. Det er rigtigt. Hvad er det radikal konstruktivisme? Hvad er det, det går ud på? Bare sådan, hvis jeg lige skulle sige det i jeres egen ord. Meget kort. At man lærer fra sine observationer. Altså, man er sådan... Jamen, andre ord eventuelt. Man er individuelt. Ja, man lærer det inde i sit eget hoved. Præcis. Det hele, ja. Hvad siger socialkonstruktivister så modsat det? Ja, de siger præcis det modsatte ved, at man lærer fra sine venner. Ja, og fra sine venner og lærer. Altså ved at lytte. Hvad har det at gøre med den figur, I har dernede? Kan jeg forklare det om den? Det er bare sådan, jeg tror, godt synes, at man lærer lidt af alle sammen. Og hvad står der i de der bobler? Det er ligesom bare på dansk. Det observations things. That kan du sige i dine egne ord, hvad betyder det? Ja, observationer. Ting, som det individuelle menneske observerer selv. Og hvad vil det betyde for dig, for eksempel? At hvis jeg falder på en cykel eller et eller andet, så skal jeg lære at holde balancen bedre næste gang. Det er rigtigt. Og herover så får man så bare hjælp ved sin fakt de andre i gruppen. For eksempel, ja. Og det er så, hvad man ved. Og det er, hvad man ved. Okay. Eller hvad man får bygget på. Det er rigtigt. Ja, og så er der de her tre pionerer, ikke? Det er Ausubel, og så er det Glasefeldt og Vygotsky. Mm-hmm. Ja, altså, de tre, ikke? De er i hver deres felt. De er i hver deres felt, der, altså, der er nogen, der i psykologi og så videre. Og så igennem 30 år af læringsmetoder og sådan noget, så mener nogle folk, de mener, at de bare er sådan et supplement til andre store teorier og sådan noget, og så er der nogle helt andre folk, der mener, at det bare er sådan nogle, det er noget nyt og sådan noget, at man kan virkelig bruge deres metoder til noget. Ja, der var lige en lille forskel der, for det sidste du sagde. Der er nogen, der mener, at de er meget forskellige i deres teorier. Og der er nogen, der mener, at de mener, at det er faktisk det samme, ikke? At det kan bruges til at supplere hinanden. Ja. Så det sidste, det var ikke lige helt... Okay, hvis nu I skulle sige jeres egne ord, hvad vil... Bare fortæl mig, hvad er god læring ifølge Vygotsky? Kunne I prøve at sige det? Det var jo lidt af en blanding af sådan Ausubel og Glasserfeldt. Ifølge Vygotsky? Så er det at man omgås med hinanden og sådan noget. At når man er flere om sig, så lærer man bedre. Fordi man lærer af hinandens viden. Forskellige viden. Ja, hvad med Ausubel? Hvad mener han? Er god læring? Gives det? Ja. Lad os spørge på ham. Jeg tror ikke, I har nogen med Ausubel. Det er bare for noget, jeg har hørt fra de sidste fremlæggelser, så det er ikke noget, der er direkte i jeres tekst. Men lærer af sine egne observationer? Jamen, han sagde også mere end det jo. Det var jo bare begyndelsen på radikal konstruktivisme. Han udvidede den jo. Hvad var det, han sagde mere end bare det? Det var det, vi havde om sidste gang. Giv os det. Ja, det er begrebet meningsfuld læring, han indfører, men det kan jeg lige tjekke op på. Okay. Kan I så prøve at fortælle bare sådan kort i jeres egen ord? Jeg har jo sagt det der med, at hvis man tager test, for eksempel. Hvis man nu tager test, sådan en matematikprøve, for eksempel, som jeg måske har prøvet i folkeskolen. Sådan en færdighedsregning. Hvorfor er det ikke en god idé at have en sådan test ifølge Vygotsky? Hvorfor er det faktisk rigtig dumt? Blandt andet på grund af det der med den potentielle viden, at der er forskel på... Der er forskel på... Vi så på det der billede før, at der var forskel på den potentielle viden fra hver barn. Ja. Så det er ikke sikkert, at de er på samme niveau. Nej. I det sted. Det er rigtigt. Udmærket. Tak skal I have. Ja.